Hej, mit navn er Kim Røge, og jeg er forstander her på den rytmiske efterskole. Det her er vores musikhus, og her kommer til at være gang i med en masse fed musik den 8. januar til efterskolens aften. Vi begynder allerede kl. 17, og du sammen med dine forældre har mulighed for at komme og spise med i en af vores kontaktgrupper. Så har du mulighed for at komme op og høre mig fortælle lidt om skolen. Du har mulighed for at se nogle af vores musiklærere undervise i musik, og du har mulighed for at høre en masse fed musik lige her på scenen bagved mig. Og så har du selvfølgelig også mulighed for at få en samtale med en af vores søde lærere. Men i virkeligheden er det jo ikke så spændende, hvad jeg kan stå og fortælle om skolen. Det er måske mere spændende, hvad eleverne siger. Hej, jeg hedder Viola, og jeg er elev på den rytmiske efterskole, og jeg vil gerne vise jer lidt rundt på skolen. Det her er en af vores pigegange, og hernede er formaten, hvor vi alle sammen sidder og chiller og har det mega hyggeligt i løbet af dagen og tit om aftenen og sådan noget. I vores pauser lidt. Så det er fordi, så tror jeg, der sidder nogen lige nu. Men der er Emil Lagovi! Oh yeah. Det er min ven. Det er i hvert fald min ven der. Det her er også godt. Ja, det er Det er bare fællesskabet og musik og hygge sig og skrive sange. Det er fedt. Ja, jeg står her på den rytmiske efterskole sammen med min gode veninde Viola, som jeg har kendt i, hvad er det nu? 5 år. Nej, et par måneder. Ja. Og hun er allerede en af de bedste veninder, jeg nogensinde har haft, og af slagsen. Og det er noget af det, der er det fedeste ved at gå på efterskole, det er, at man får så gode venner på så kort tid. Vi viser lige et drengeværelse. Det er cool. Hej Marco! Hej Viola. Det her det er Marco, og det er et drengeværelse det her. Det er en af de fede slagsen. Jeg synes, det er fedt at gå på en rytmisk efterskole i Boring. På grund af, at vi har det sygeste studie, hvor vi kan optage folks ting. Hej Emil. Der gør meget ud af det, og det er bare sådan, ligesom det finish på alle sangene, der er blevet lavet på skolen. Og det synes jeg er vildt cool. Vi skal gå her, mand. Det er fedt.